placeret. Ah, det er et fint gennembrud. Ind, hvor der er allerflest, men det skal ellers være artig fremragende lavet. Der kom der en rigtig kvalificeret afslutning. Molit, der placerer den meget yderlig. Og så bliver de også fuldtallige. Og igen, ja. Altså, det er vel parade, det er det. Er det nærmest hun får skudt. Og hun når ikke at se den derinde. Englert, godt hugget ind. Kontrollant af bankplads nummer 5, Marie